velkommen til Puente Genil, en by, der ligger ca. 100 km nord fra Malaga, og som er nem at komme til med hurtigt tog, enten fra Madrid eller fra Malaga. Byen, der opkaldt efter en bro over floden Genil, er der min ca. 150 km vandretur i morgen tidlig starter fra, og som med lidt held vil bringe mig til Lucena, Cabra, Sujeiros, Alcaudete, Martos og til sidst byen Jaén. Og ja, efter en god nat søvn er det bare med at komme afsted og få spaceret de første 5 km for at nå frem til selve vandreruten via Verde del Aceite, som begynder her ved denne lidt tvivlsomme bygning med navnet Estación Campo Real. Noget, som måske afslører, at vandreruten er anlagt på en for længst nedlagt jernbanestrækning. Navnet på cykel- og vandreruten via Verde del Aceite, og som groft oversat betyder den grønne oljevej, har sit udspring i, at jernbanen i folkemunde blev kaldt for Tren del Aceite, altså olietoget. Og det skyldes noget så simpelt, at i hele banens opland, der står oliventræerne på rad og række så langt øjet rækker. Og dermed blev det banens hovedopgave i det meste af dens besværlige liv at transportere olivenolien til Puente Genil, hvorfra det blev fragtet videre til Malaga havn. Og her går man så mutters alene mellem de utallige oliventræer, hvor stilheden hersker. Og dog, for i ny og næ høres der motorstøj, for det kan godt være, at vi hjemme forbinder høstsæsonen med juli-august, men sådan er det ikke her, for netop i vintertiden er der gang i olivenhøsten. I gamle dage bankede man med stokke på træerne, så olivenfrugterne dryssede ned, men i dag rystes de ned ved hjælp af maskinkraft. I langt de fleste tilfælde udrulles der net under træerne, således at olivenfrugterne efterfølgende kan samles i bunker, når nettene rulles sammen. Men det ses også, at frugterne blot lander på jorden, hvor de så rives sammen og kommes i spande, der tømmes op på ladet af en Land Rover, der så triller olivenfrugterne hjem til finkaen. Nå, men udover en håndfuld cyklister, så vandrer jeg i egen ensomhed de første 10 km, inden jeg traf José Antonio fra Córdoba, og som var den eneste vandrer, jeg faktisk mødte den dag. Vi fulgtes ad en bid vej, inden han drejede af ved stationen Navas del Selpillar, og i dag er indrettet til restauration. Jeg selv pakhuset er sat pænt i stand. Og det forhenværende stationsareal er blevet omdannet til rekreativt område for såvel byens borgere som for cykel- og vandreturisterne. Som en lille variation midt mellem alle oliventræerne, var der pludselig udsigt til vinmarker. Vinområdet hedder Montilla Morillas, og især deres dessertvine er kendt viden om for deres høje kvalitet. I udkanten af Lucena var det tid til at forlade Via Verde del Aceite for at finde mit natlogi, og på de omtrent 25 km vandretur, jamen, så var José Antonio den eneste, jeg mødte, kort sagt. På sådan en tur kan man jo teste, om man i det hele taget kan nøjes med sit eget selskab. Endnu en gang står solen op til verdens tummel, og i dette tilfælde over Lucena, der med sine lidt over 40.000 indbyggere er den største by mellem Puente Genil og Jaén. Og Lucena har der også meget industri, hvor især møbelindustrien spiller en vigtig rolle. Men fortsætter man ind i byen ad Via Verde del Aceite, så træder man så at sige ind i fortiden. I det station den dag I ligger som et værdigt minde om en svunden tid. Ja, man kan stadig se perronkanter, og hvor togene har kørt. Men det sluttede i efteråret 1984. Stationbygningen fungerer i dag som turistkontor, mens det ene af pakhusene er omdannet til restauration. Selve byen Lucena er også et kigvær, for her kan man historisk set virkelig tale om verdens tummel, i det byen oprindeligt var jødisk. Men det ændrede sig katastrofalt, da maurerne ligesom kom til fadet. Og de jøder, der ikke flygtede nordpå til de kristne områder, de måtte aftvinge deres tro, hvis de altså ville beholde hovedet. Og da de kristne korsridere i 1200-tallet viste sig i horisonten, indvarslede det flere hundrede års uroligheder, som først sluttede, da maurerne i slutningen af 1400-tallet blev tvunget ud af Andalusien. Så kirken San Mateo i Lucena har gennem tiden fungeret som synagoge, som moské,
og siden slutningen af 1400-tallet som kirke. Det er tid til at søge videre ud af Via Verde del Azeite mod næste mål, byen Cabra. Og undervejs bliver man ikke én, men mange gange mindet om, at det er en forhenværende jernbanelinje, man betræder. For med passende mellemrum dukker der forhenværende banearbejderhuse op. Eksempelvis denne, hvis ejer vist har kærlighed til den gang, hvor der stadig kørte tog. Og når man når frem til Cabra, jamen, så bliver man virkelig mindet om den tid. For i den forhenværende stationsbygning er der i dag indrettet et lille jernbanemuseum, og på det gamle stationsområde står der som en gammel lokomotiv, hvis stand dog er noget tvivlsom. Lokomotivet er i øvrigt en amerikansk konstruktion, og er af typen, der blev kaldt Mikado. Desuden står her også en lille rangertraktor samt en godsvogn fra fordumstider, og sådan gik den anden dag på denne her vandretur. Bælragende mørkt er det, da jeg sætter kurs ud af Cabra. Med deres dyremishandlingscenter, alias dyrefægtningsarenaen fra 1878, på min højre hånd. Men heldigvis, solen er snart oppe, og så kan man glæde sig over, at selv her i januar er der udsigt til yndefulde blomster. Og i ny og næ dukker der også mandeltræer op, og som på denne tid af året står i fuld flor. Denne del af Via Verde del Azeite går langs kanten af Parc National Subedica, og på dens bjergrige skråninger ses jævnligt græssende får og geder. Desuden vil man også bemærke, at der i skrænterne langs ruten er mange mindre huller, og det er typisk eksempel på, at her lever der vilde kaniner, men man ser nu ikke meget til dem. Der er nu også nogle meget større huller, nemlig tre tunneller, og den første, man kommer til fra Puente Granil, er Plantillo. Og de fint tilhuggede sten, jamen de er sat fuldstændig tæt sammen, og bevidner, at der her er tale om kvalitet. Og på den nydelige tunnelvæg kan man stadig se de gamle holdere, der i fordomstider har båret telegraftrådene. Men der er ikke kun tunneller på Via Verde del Azeite, for ikke mindre end 13 imponerende viadukter findes der mellem Puente Granil og Jaén. Og viadukten over slugten i Sujeros er lidt speciel, fordi dens tre sektioner ligesom ligger skævt over for hinanden, hvilket skyldes, at jernbanen her slog et årligt sving, og tja, det måtte man naturligvis tage hensyn til ved konstruktionen af viadukten. Egentlig er det sådan, at jeg skal videre lige ud, men nej, for Sujeros hører til blandt de hvide smukke byer i Andalusien, og den vil jeg, når jeg nu alligevel er her, tage nærmere i øjesyn, så der er ikke andet for end at dreje af og begive sig op ad bakken. Over byens tegltage hæver sig resterne af borgen i Sujeros, og som stammer tilbage fra 1100-tallet. Borgen blev opført af maurerne for at bevogte den vigtige færdselåre mellem Cordoba og Granada. Men efter maurerne var blevet tvunget ud af Andalusien i slutningen af 1400-tallet, mistede borgen stille og roligt sin betydning og ser derfor noget forfalden ud i dag. Endnu en dag melder sig, og det med rimfrost i græsset. Men efter få kilometer, og lige inden jeg når frem til stationen Lucre, er rimfrosten fordampet. I øvrigt var Lucre en forgreningsstation i det, der her var en kort sidebane til byen Baena. Men det var også en kort tid, den levede. Indviet i 1918, nedlagt i 1965. Lucas station er i dag indrettet som restauration og meget andet, såsom en slags museum for olivenolieproduktionen. Og desuden holder her også nogle godsvogne, men helt ærligt, det hele virker lidt som en gang rød sammen, uden større sammenhængskraft. Kort efter Lucre ligger der lidt nord for Via Verde del Azeite kedelige minder fra den grusomme spanske borgerkrig, nemlig nogle bunkers, der ligger på et højdedrag. Denne borgerkrig, som gik ud over tusindvis af uskyldige mennesker, trak også sit blodige spor på denne her egen, og i den nærliggende by Baena blev 700 civile, som var socialister, henrettet på ordre af Eduardo Polanco, militærchef for Nationalhæren. Og efterfølgende, stillet for krigsret, niks. Eduardo blev som et af Franco forfremmet til general.
Nå, nu til noget mere fredeligt, nemlig Laguna Salobral, et fristed for vadefugle herunder flamingoer. Og ved lagunaen er der også en fin udsigtsplatform. Men nu er der ikke meget laguna tilbage i dag, for den lavbundede sø er nemlig udtørret, hvilket er helt naturligt om sommeren. Men fordi det har regnet meget lidt i denne vinter, er Salobral desværre allerede udtørret her i januar. Derfor er der ingen udsigt til vadefugle, så der er ikke andet for, end at fortsætte turen. Og når man efter få kilometer passerer viadukten over floden Guadarras, så passerer man også grænsen mellem de to provinser Córdoba og Jaén. Selv på denne her årstid er egnen mildest talt noget tør. Ja, der er noget Wild West over det hele. Og at vandre her uden at have vådt som tørt med i rygsækken, det er usmart, for indkøbsmuligheder er ikke eksisterende. Næste stop er Alcaudete, og som man kan se, er stationen rimelig velholdt, og står i dag, som den var med perronkanter og vandtanke til damplokomotiverne. Ja, selv vandkranen er her, så alt i alt er stationen lidt af en arkitektonisk perle. Men desværre ligger den rundt regnet 4 km fra selve byen Alcaudete, hvor mit natlogi venter. Men til gengæld får man på de sidste par kilometers gåtur udsigt til den imponerende borg, opført af maurerne i 1200-tallet, der højt hævet over byen rødmer, mens solen takker af for i dag. Tidligt op til en farverig morgenhimmel, og det med kurs mod næste mål, byen Martos. Og efter få kilometer, og netop som solen viser sig over bjergkammen, var jeg fremme ved den længste af viadukterne på Via Verde del Aceite. Den 224 meter lange Viaducto del Rio Viboras, der er opført i 1890'erne, og ligesom de andre broer på cykel- og vandreruten, er den konstrueret af franske ingeniører. Men nede i dalsænkningen ligger der en meget ældre bro, nemlig en, som stammer fra romertiden, og som i øvrigt blev istandsat i år 2001. Udover de tusindvis af oliventræer og de forhenværende banebygninger i såvel god som mindre god stand, ligger der også små velholdte gårde. Ikke mange, men de er der. Og så er landskabet også præget af det, jeg vil kalde ruiner, såsom den, der ligger oppe på bakken. Tiden er løbet fra den, for i dag støder man en del steder på stordrift, og så er der altså tale om nogle store og imponerende finkaer. Noget nyt, man også ser hæve sig over landskabet, er solcellepaneler. Og det må siges, at lige præcis solceller, det giver mening i Andalusien. For her er der omkring 3.000 solskinstimer per år, hvilket rundt regnet er det dobbelte af, hvad der er hjemme i Danmark. Elektriciteten fra solcellerne anvendes fortrinsvis til at pumpe vand op til vanding af oliventræerne, som sker via udlagte slanger. Og endnu en gang maler den nedgående sol land og by i røde nuancer, som her, hvor det er Martos, der må stå for skud. Og det sker, mens fuldmånen stille viser sig på den modsatte himmelbue. Er der en god dag takker af? Så er sidste etape i gang, og inden lyset bryder frem, når jeg ud af den 333 meter lange tunnel ved Torre del Campo, og som er den længste tunnel på Via Verde del Aceite. Fuldmånen synger også på sit sidste vers for denne gang, ligesom denne uges vandring, som med diverse små svinkeærninger bliver en fodtur på ca. 150 km. Og langt hovedparten af kilometerne, jamen, de har været med udsigt til oliventræer, hvor nogle vidner om, at de er mere end 200 år gamle. Noget som gør, man næsten taber pusten af beundring for deres udholdenhed. En anden ting, som jeg ikke på nogen måder beundrer, det er, når mennesker i deres afstumphed finder glæde ved at spærre spurvefugle inde i bitte små bure, blot for egoistisk morskabs skyld. Jo, de stakkels fugle har mad og vand, men det gør mig ondt at se den kummerlige plads, de har. Den slags burde simpelthen forbydes. Ja, der er tale om det rene dyreplageri. Og så blev det Jaén, en by, som er nogenlunde på samme størrelse som Aalborg.
og jeg befinder mig i en af byens parker og bliver venligt velsignet af pave Juan Pablo den anden. Så er det, jeg tænker, kan jeg anbefale alle og enhver en vandretur fra Puente Genil og hertil? Svaret må være nej, for vi er jo i sagens natur forskellige, og ønsker man eksempelvis at vandre i bjergene, hvor det går op og ned af smalle stier, så vil denne her vandretur via Verde del Aceite simpelthen være for kedelig. Det siger sig selv, i det den jo er anlagt på en forhenværende jernbanestrækning, og derfor går det jo jævnt lige derudad med store bløde kurver. Men er man cyklist, så er via Verde del Aceite alle tider. Og så har cyklisterne også den fordel, at deres aktionsradius jo er større end den, vi vandrere har. Det vil sige, at de eksempelvis har flere valgmuligheder med hensyn til overnatning. OK, jeg havde nu ikke problemer med at finde overnatning fra dag til dag, men nu må det også siges, at januar måned vist er lidt uden for turistsæsonen. Af oplevelser er der mange, ikke kun jernbanemæssigt set, og hvor man bevæger sig ud på imponerende viadukter, som der er 13 af, og hvor man desuden skal gennem tre tunneller. Og så er der de forhenværende stationer og banebygninger, hvor nogle er pænt sat i stand, og andre heldigger som de rene ruiner. Historisk set er ruten også interessant, i det der er minder, som går helt tilbage fra romertiden, og ej at forglemme borgere og bygninger fra dengang Andalusien var muslimsk. Landskabsmæssigt set vil jeg mene, at strækningen fra Lucena til Cabra og fra Cabra til Sujeiros er de mest interessante. Og det skyldes noget så simpelt, at her bevæger man sig langs Parque Nacional Superdiga, hvor man til den ene side har lave bjerge med græsne får, mens man til den anden side har udsigt over de enorme dalestrøg med oliventræer så langt øjet rækker. Og med de ord har jeg bevæget mig ned til Rennes station for at tage hjem over og vil sige tak for denne gang, og det kan jo være, at vi mødes på en eller anden vandresti herhjemme eller i udlandet, og så må I have det pænt så længe.